mand. Hvad laver du? Vi går ned og køber noget mælksnit. Hvor mange penge har du med? 750.000 halv. Halv. Smukt. Ja, vi er kun 2 i dag. Vi har den anden, han skulle til camping. Hvad fanden her? Rolig nu, ikke? Så er det party, ja. Ja. Fest lige der. Så der... Kom bare. Ja, vi får dem alle sammen til at komme. Alle ser. Hvis der er nogen ser. Du må se det. To, mand. Vi skal... Det er det. Det er chillerhatten. Det er så ikke min hat, men det er stadig chillerhatten. Træsko ned til Chiller træsko. Stopper vi lige filmen, og så sætter vi den i gang igen, når vi er inde i butikken. Så er det godt. Starter du allerede? Nej. Vi skal jo lave noget hjem. Vi skal have mælkesnit. Du skal da bare lige før med. Vi er helt smadret. Op hele natten. I aften, ikke? Vist. Vi må zoome ind på det her pis. Jeg kunne finde ud af det. Du keder dig, mand. Skal vi starte meget bedre her? Prøv at se. Ej, prøv lige at lade være for helvede. Det var så det. Så dyb den til det. Prøv du har. Jeg skulle være muk. Hvor er brøden her stadig, eller hvad? Nej, de skulle smide ud af det. Jo, det ligger lige her. Fandme ud af. Der. Husk at like, kommentere. Vi skal lave næste gang. Det var rigtig godt, hvis I gad sende os nogle spørgsmål, så vi kan lave nogle askmis. Yep. Alle 3. Det er 2 eller 1.